Hvad laver du, Ida? Hvad laver du, skatter? Hvad pizza? Nå, hvad er det, du kommer på der til sidst? Øj, hvor er den flot. Kan du fortælle, far, hvad der egentlig er på pizzaen nu? Hvad har du puttet på pizzaen indtil videre, skat? Hvad er det der? Pølse, ja. Og hvad er det der? Majs. Majs, ja. Og det røde, hvad er det nu, det er? Dej. Ja, tomat. Sådan. Ej, det bliver flot nu. Det er flot, skat. Sådan der. Så er vi færdige. Og vi mangler én ting. De sorte, kan du huske, hvad det er? De små sorte. Pikker. Ja, hvad ned? Hvad hedder de? Ja. Oliven. Oliven, ja. Skal vi se, om vi kan... Vi prøver lige at se, om vi kan finde dem.